Jamen, jeg synes egentlig, jeg har flere gode ting ved dem, men jeg synes, de er enormt dejlige at have på. De giver mig en god komfort i min sko, som på et hårdt halvgulv og en hård håndboldsko, der gør den lidt blødere at have på. Så synes jeg, at jeg har haft en positiv virkning i forhold til, at jeg har døjet meget med min baglår tidligere. Min lænd har været lidt træls med hård belastning på et hårdt gulv. Og det synes jeg, det har dæmmet op for det, og de scener, dem er jeg foruden den dag i dag.